Og når disse eventuelle indlæg er overstået, er der åbent hus i hele bygningen. De lokalhistoriske arkiver har åbent i de 3 gamle skolelokaler mod nord, og i det gamle skolebibliotek i kælderen kan man bese Kajs Autografmuseum. På første salen har billedskolen udstilling, og der vil være fællesmaling. Aktiviteten vil være ledsaget af musikalske indslag ved Marianne Mikkelsen og Emily, og senere Carsten Gerlev. Og den gule bygning vil senere være vært ved pindemader og et glas vin. Og for at køerne ikke skal blive for lange inde ved bordene derinde, så serveres der både i stueplanet og på første salen. Klokken 16 har Trehøje Kunstforening fernisering i de gamle lokaler mod syd, med kunstnerne Benny Vigan Madsen, Snejbjerg og Ragnhild Dalsgaard fra Åbyhøj. Kunstforeningen serverer forfriskninger og har musikalsk underholdning ved Jerry Vegara her fra Vildbjerg. På styregruppens vegne vil jeg gerne byde alle fremmødte velkommen til indvielsen af den nyrenoverede gule bygning. Dagen i dag har vi, der har arbejdet for at bevare bygningen, set frem til med stor glæde og tilfredshed. Allerede i 2006 bankede vi på hos Herning Kommune for at få bygningen bevaret og få nogle aktiviteter i gang i den. Møder og forhandlinger har fundet sted, og i foråret 2008 besluttede Herning Byråd at reservere den gule bygning til foreningsformål, samt afsætte 750.000 kroner til istandsættelse, og derudover et årligt driftstilskud på 350.000 kroner om året. Der var dog den betingelse, at vi skulle være i stand til at yde et betragteligt stykke frivilligt arbejde og selv kunne fremskaffe nogen kapital, samt blive enige om fordelingen af lokaliteterne. Det lykkedes, og hen over sommeren og efteråret, at få formaliteterne på plads, og den 16. december gav kommunen grønt lys, for at vi kunne gå i gang med renoveringsprojektet. En stor tak skal lyde til Herning Byråd, fordi de troede på os. Der skal også lyde en tak til de personer i forvaltningerne, som har været os behjælpelige med at få projektet ført igennem. I januar måned gik en flok frivillige i gang med selve renoveringen. Medlemmer af de foreninger, der skal være i bygningen, tidligere lærere, aktive 60'er, samt andre interesserede i at bevare bygningen. Alle har ydet en fantastisk indsats, og der er lagt ikke under 3500 timer i frivillig arbejdskraft til fællesprojektet. Derudover har de enkelte foreninger stået for malerarbejdet i deres egne lokaliteter. Der skal også lyde en tak til veludført arbejde til de lokale håndværkere, der har været med i projektet. At vores budget til renovering har holdt, kan vi takke lokale pengeinstitutter, forretninger og virksomheder for. Ikke blot har de ydet økonomisk bistand, men de har også sponsoreret materialer til selve renoveringen. Derudover har 2 fonde givet et pænt tilskud. Tak til jer alle for god støtte og opbakning. Med disse ord vil jeg ønske foreningerne held og lykke i den gule bygning. De har virkelig arbejdet for sagen. Jeg vil nu give ord til Jos Poulsen, formand for Kultur og Fritid i Herning Kommune.